Vi har om Toba-vulkanen, og vores gruppe er Nana, Laurikke og Laura G. Toba-vulkanen ligger på Sumatra i Indonesien. Indonesien er det land i verden, der har flest virksomme vulkaner. Vulkanen Toba havde det største vulkanudbrud på jorden i de seneste millioner år. Det skete for 74.000 år siden, og den har siden efterladt et krater, der er over 50 km bredt. Ved udbruddet blev der udslunget en masse lava, ca. 2.500 kubikkilometer lava. Det er den dobbelte volumen af hele Mount Everest. Og den udspød også 2.500 kubikkilometer aske. Udbruddet var 5.000 gange større end vulkanen Mount St. Helens i 1980, og Toba er det største vulkanudbrud de sidste 2 millioner år. Toba-vulkan er en eksplosionsvulkan, også kaldet en supervulkan. Det betyder, at lagene inde i vulkanen næsten ikke kan brydes igennem. Når dens magma stiger op i vulkanen, når meget magmaen at størke inden selve udbruddet. Det som netop ikke når at størkne, indeholder meget gas, og netop derfor bliver det eksplosivt. Udbruddet er altid en kæmpe eksplosion, hvor aske og pimpsten blandt andet bliver slynget ud af vulkanen. Derfor hedder vulkantypen en eksplosionsvulkan. Ødelæggelserne er tit ret så omfattende. Det udslyngede materiale ved en eksplosionsvulkans udbrud overstiger de 1000 kubikkilometer. Når en eksplosionsvulkan er i udbrud, trænges store mængder af magma op, og det forårsager, at jordoverfladen kollapser, og derfor dannes der et stort krater. Forskere har fundet ud af, at vulkaner opdeles i typer fra årtier tilbage. Det er dog nu mere og mere anerkendt, at der faktisk kun er tale om 2 typer, nemlig den eksplosive, som også er kaldt den gråhvide type, og den ikke-eksplosive, den røde type. Man har bemærket, at fra den ene vulkan at der kan omdannes andre lavatyper og former for voldsomhed i udbrudsrytmen. Men generelt må man sige, at vulkaners form er bestemt af hvilken type lava, der strømmer ud af dem, samt indhold af gasser og silicium. Vi har sagt, at det er den rhyolith lavatype, fordi at vores eksplosion har et højt gasindhold. Pladegrænstype. Toba ligger på en destruktiv pladegrænse type A, hvor havbundspladen bliver skubbet under kontinentalpladen. Her kan man se, at havbundspladen bliver presset ned under kontinentalpladen. Havbundspladen og kontinentalpladen er litosfære plader, der glider mod hinanden. Den plade med den største densitet synker ned under den anden plade og ned i astenosfæren. Pladen destrueres i astenosfæren, da den vil smelte, fordi tryk og temperatur stiger, jo længere ned den kommer. Toba-vulkanen ligger her omkring. Den røde linje her er pladegrænsen, og man kan så se, at det er pladen herudfra, der bliver presset under den her, altså havbundspladen, der bliver presset under kontinentalpladen, da havbundspladen er tungere end kontinentalpladen. Man kan se her, at der ligger en masse små øer langs pladegrænsen, og det er så vulkanier. Destruktive pladegrænser ligger tæt ved landet, men kommer ikke ind over land. Konsekvenserne ved det her udbrud var for eksempel, at de var tæt på at udrydde menneskeheden, og der blev dannet en sø. Udbruddet skabte Lake Toba, der er 100 km lang og 30 km bred og 500 meter dyb, hvilket også er den, man ser på billedet her. Toba medførte også en hurtig afkøling af jorden,
med et temperaturfald på cirka 10 grader.